Yes, velkommen tilbage. Vi kan også bare optage videre. Jeg fik tømt kommelseskortet og de to ben oplåner. Klokken er præcis 15 nu. Så har den brændt 5 timer og 10 minutter. Det her hjemme 6 timers lys. Så om det kan brænde 50 minutter mere, det tvivler jeg på. Det er sådan rimelig nede. Sommer, der er sådan et specielt vejr, fordi det er næsten november, og der er som sommer udenfor. Der var 30 grader i stue, men nu er der så kun 29. Men lige pludselig så er solen væk. Lige pludselig der er den sådan nu. Der er nogle skyer, den er væk lige om lidt, så det er sådan det sidste sol nu. Så jeg vil lige gå ud og tage et glas saft eller sådan noget. Så der var 85% strøm på den der. Det er det der lige jeg er ved at teste for anden gang. Du kunne brænde 3 timer og 25 minutter. Det har den gjort om en halv time. Det er brændt 5 timer et kvarter lige om lidt. Det her, man skal til at holde øje med den, hvor lang tid man omgår ud, jo. Så det er sådan lidt svært, så skal jeg jo sidde og kigge på den. Jeg ligger så henne i sengen og holder sådan lidt øje. Jeg vil lige tage noget saft. Nej, de skriver 6 timers brændtid. Det var ikke 5 timer og 20 minutter. Eller 5,5 timer, så er det jo så nærmere på 5, 8,5 timer, og ikke 6 timer. Så jeg tror, det er det her. Det der Netto-lys, der brænder længst, det er ikke sikkert. Den er altså også pænt langt nede nu. Yes, klokken er snart 15.05. Jeg kan lige lave en note. Det er så det der hjemmelys. Yes. Jeg vil lige lave en note. Ja, den er 15.05. Jeg skal passe på, at jeg holder lige for munden, så jeg ikke kommer til at puste ud, når jeg snakker. Men det er så, ja, det er 5 timer. Fem timer, 15 minutter har den brændt indtil nu. Så jeg har tænkt mig at sidde og holde øje med det her. Så med det så det lys, der vil gå ud først, må de se, det er så 15.30, den der.
Den der Lidl der vil brænde til 15.30. Det er så nok det, som med Gud først. Jamen, så kan jeg jo lige regne ud 15 til 15.30. Hvor lang tid, hvis den brænder stadigvæk, hvor lang tid den er brændt. Kan lige regne det ud. Skal lige gå forsigtigt, så jeg blæser 9. 59 til 15.30. Skal jeg så lægge 25 minutter til. Det er så 20. Det er 5 timer og 40. Så hvis det lys brænder kl. 15.30 og med 25 sådan brændt 5 timer og 40 minutter. Det er altså lang tid, hvis man sidder telt en eftermiddag aften, der er sådan lidt mørkt, og man lige mangler noget lys, inden man skal sove. Eller hvis man sidder telt i et regnvejr, og gerne bare lige vil have lidt lys. Man sidder telt i et regnvejr om eftermiddagen, det er ikke sådan helt mørkt, men der kan godt være mørkt i telt, fordi teltstoppet er jo sådan helt sort, eller helt blåt eller sådan noget. Så men jeg vil lægge mig hen i min seng, og lige holde øje med det der er godt nede der, det lys. Så, men måske jeg lige skal lave en anden note også, så jeg bruger lidt stille tid. Så når jeg lægger mærke til, at det slukker, så laver jeg lige en, der hedder Irma. Ja, det er simpelthen, når jeg lægger mærke til, at det slukker, laver jeg lige sådan set, så er jeg klar. Jeg synes ikke, der skal ligge noget, og der skal ikke ligge noget, der brænder. Man ved aldrig, hvad der skal ske. Så jeg vil lægge mig hen i min seng igen. Klokken er 15.10 om 2 minutter. Den der slukker omkring 15.30 er der gået 3 timer 26 minutter. Så jeg vil lige lægge mig 10 minutter, så jeg kan gå herop igen. Jeg skal skrive tidspunktet, hvornår det slukker. Og hvis det der lys er tændt om 20 minutter, så er det altså brændt 5 timer 40 minutter. Så om den er så brændt 5 timer og 20 minutter snart.
de er sådan ved at være 15-15. Klokken ved at være 15-15. Jeg synes, når jeg ligger i min seng, det er Nettos lys. Men den har tændt jo nærmest en time efter det her. Så jeg skal være ved at lave en anden video, test af fyrfadslys, som jeg vil gå i gang med om 5 minutter, fordi om et kvarter har det her lilelys brændt 3 timer og 26 minutter. Og jeg synes, det blev dæmpet meget lyset. Den der Netto-lys. Det der Netto-lys, den er fra 10.52, den er så 42 minutter. Den der hjemmelys, 6 timers hjemmelys, har brændt 42 minutter mere end det der 6 timers Netto-lys. Og det er der, jeg synes, den er sådan blevet lav i flammen. Så jeg vil lige lægge mig 5 minutter i at gå i gang med den anden video. Ja, når jeg ligger her i sengen, så solen som om flammen er gået væk. Se, flamme er blevet meget lavere. Altså den her, det er Jemmas 6 timers, den her. Du kan se, flamme er helt lav. Jo, man kan dog nok se flammen på siden af. Men det der, den er altså brændt, den er brændt 42 minutter mere. Den der, den er altså brændt mere end 40 minutter mere. Så yes, men lige et par minutter, så skal jeg starte det andet kamera. Om 5 minutter. Og det der Netto's 6 timers lys, flammen er altså helt lav. Til gengæld er vægen tydelig, så der er så brændt 42 minutter mere den der. Så solen sker, men der ligger en stor sky herude. Der er en stor sky, lige snart dernede, så bliver der op en mørkt. Jeg vil uploade de to sidste der. Jeg skal lige have puttet skal lige have startet den kamera om lidt. Der er i hvert fald 20 minutter på.
lige om 10 minutter, og det brændt 3 timer og 26 minutter. Yes, nu vil vi give den et par minutter mere. Yes, og klokken er 15.20 på mit kamera der. Om 10 minutter. Om 10 minutter, det er brændt. Har det brændt, men der er måske forskel hver gang. Det er brændt hver på 3 timer og 26 minutter sidst.